jeg kan godt tage billedet. Hej, den filmer. Ja, hallo! Jeg laver en unboxing af hvad jeg køber over nettet. Noget jeg har set på en anden YouTube, jeg laver på Robin Kajs kanal. Noget der hedder sweet24.com, hvor han også købt en hel masse slik, vandforretningsting på faktisk på det. Og den er skidetung, den her. Så jeg har købt for næsten 4, jeg har købt lidt over 400 kroner, så lad os prøve at se, hvad jeg har fået ud. Varm! Oh my god, man! Oh my god, hvad fanden er det med? Nej! Jeg ser hvad på jer. Godt nok faktisk godt ind der. Jeg køber sådan nogle her. Sådan nogle sure til længere her. På 1 kilo og 200 gram. Så starter vi næste her. Det er bare papir. Hvis jeg vil læse noget tysk avis her. Kom over. Hvad fanden? Her er noget mere. Og her, ja, så har vi en blåmus, og det er på 1,200 gram. 1 kilo og 200 gram. Folk giver sig meget papir, mand. Åh, man. Hvad er det? Der er de her monster hernede. Jeg har købt 12 stykker green tape med energidrik, grøn tape med energidrik. Den er, hun er meget. Fuck der er mange af de her lort her. Og det er en pakke her hernede. Fra Harbo. Den er det sagt, men den er det skraldet nu. Fuck, der er hul. Der er hul. Man kan bare lukke det, mand. Der er hul på bogen, ja. Se, 3 kilo af vingummibarter, og jeg holder her, fordi der er hul i posen, hvis du skal se hul i posen der. Så, men det var alt det, jeg har fået. Kæft, der er meget til, mand. Det var på sweet24.com, jeg har købt det på. Der var en link i beskrivelsen, så tusind vi tjekke ud. Men ellers er det pænt til lige. Så hej!